Hej og velkommen til 5 minutter omkring ADHD og autisme og alt muligt ligesom det. I dag er jeg inspireret af en af jer, der følger mig derude, som skrev, hvad hun skulle gøre, fordi hendes søn ikke ville holde fødselsdag. Han havde autisme. Jeg kan ikke lige huske, om han også havde ADHD. Men i hvert fald så alt det der med familie kom sammen og gaver og være midtpunkt og alt kunne han slet ikke håndtere. Jo, han ville gerne have gaverne, men han kunne slet ikke håndtere, han kunne slet ikke nyde festen og midtpunktssystemet og at man skulle være nærværende til festen. Og hun var virkelig bekymret, og det er en bekymring, jeg rigtig godt kan sætte mig ind i. Jeg er selv barn af en stor familie med masser af fætre og kusiner, og jeg elsker, når alle er samlet, og der er et virvar af mennesker omkring mig. Men jeg må også bare se i øjnene, at jeg har fået nogle børn med ADHD og autisme, som synes, det er vildt hårdt arbejde. Hver gang der er gæster, og hver gang der er de der store familiefester. Vi har taget nogle små tiltag, så det er blevet hyggeligt, for eksempel at holde en konfirmation. Og der gjorde vi det, at vi simpelthen skemalagde skærmpauser. At det var sådan, at man var social en halv time, og så måtte man trække sig en halv time. Og så måtte man være social en halv time, og være med ved bordet, og så måtte man trække sig en halv time. Det har vi også brugt rigtig meget til andre fester og sådan nogle ting. Vi har haft en iPad eller en Gameboy, eller en, hvad det nu var, en telefon med nogle spil på med. Og så køber vi os noget tid, hvor man er social, mod at man får noget tid, hvor man må trække sig, uden at være uhøflig. Og så melder vi det fuldstændig åbent ud til dem, som kommer, eller dem, som er her, eller dem, vi besøger, at det er sådan, det fungerer bedst for os og vores familie. Men jeg kan godt sætte mig ind i bekymringen. Hvad når mor og far endda ikke er her mere? Vil mine børn have noget socialt liv? Vil de tage initiativ til at holde en familiefødselsdag? Vil de invitere fætter og kusiner, eller bror og søster, eller hvad det er, vil de invitere dem på middag? Og jeg kan godt blive bekymret, fordi at jeg jo elsker familielivet. Men nogle gange, så formår jeg at sætte mig ud over det, hvad jeg selv har brug for, til hvad mine børn har brug for. Og jeg må jo bare se i øjnene, at mine børn på mange måder ikke har brug for den store familie. De har ikke brug for den. Det kan godt være, at de principielt en dag måske får brug for den, men de har ikke mentalt overskud til den. De har ikke overskud til at putte noget ind i den her familie. Så hvis man skulle være i sådan en familie, hvor man huskede fødselsdage og købe gaver og alle de her ting til mange flere end ens aller nærmeste familie, så vil man gå ind i familien og vide, at man fejler. Og vide, at man svigter. Vide, at man ikke kommer til at leve op til det, som familien sikkert forventer af en. Og er det det, jeg ønsker for mit barn, når han bliver voksen? Er det det, jeg ønsker, at han skal have en oplevelse af, at der er en familie, som yder ind i fællesskabet, men man gør det ikke selv? Jeg kan ikke tage nogen beslutning for, hvad der er det bedste for mine børn, hvad der er det bedste for jeres børn. Jeg kan sige, at i mit liv er det at have familie vildt vigtigt. Og jeg kan se, at i nogle af mine elevers, voksne elevers liv, og i nogle af mine børns liv, at det er hårdt arbejde mere, end det er rigtig godt. Et rigtig godt netværk. Og jeg tror bare, at vi må igen og igen som mødre og fædre give slip på det, som vi tænker, der er det bedste for vores børn. Og så lytte til, hvad det her barn siger. Og så melde det ærligt ud til familien. Og det kan godt være, at meldingen er, min søn har rigtig meget brug for at vide, at I er der. Men han kan ikke huske jeres fødselsdag. Han bliver vildt glad, hvis I husker hans. Men han kan ikke huske jeres. Og han bliver vildt glad, hvis I kommer og sætter en portion mad en gang imellem. Men han kommer ikke til at gøre gengæld. Han kommer ikke til at deltage i de store fødselsdage. Men hvis I kører forbi og tager et spil kort, så bliver han glad. Noget med at melde helt ærligt ud, hvad er det, man kan i den her familie? Og være helt ærlig omkring det. Og lige sådan til fødselsdag, det kan godt være, at man skal skrive til moster og onkel og mormor og morfar og alle de andre, at I må ikke komme samme dag, for det kan vi ikke. Men vi vil rigtig gerne have jer, at I kigger forbi til lagkage kl. 1:30 til 3 på fredag.
helt små bitte portioner af mange mennesker. Og så må folk jo vælge til, om de vil komme med en gave for halvanden time selskab, eller de ikke vil. Men jeg tror, vi skylder vores børn at være helt ærlige omkring det, og meget lyttende og forstående omkring det. Hej for mig.